Velkommen til den video her. I dag, som vi ser i starten, så har vi fyldt en dejlig spand vand op. Og det er koldt vand. Og det skal vi hælde ud over os. Først så starter jeg. Jeg er glad for, at vi kan hvide shorts. Nå ja, hvis vi har hvide shorts, så kan vi se vores stemme. Fordi vi har nemlig underbukser på. Og jeg havde faktisk hvide underbukser på. Men jeg tænker, I kan lige se, så I ved, at det ikke er fake. Så ja, her er det. Ja, man kan ligesom se, når du hælder ud over. Ja, det. Du altså tror, det er sådan noget. Joink. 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 Jeg tror ikke, kameraet står så godt i nogle 2 sekunder. Bup. Den her parasol så jo bare en gigapopling. Jeg er klar nu. Det er kun udviklet. Det her, hvor man kan se den. Jeg skulle knap nok løfte det her lort. Stop, Svend. Mor, som assistent, kan du så ikke lige komme og hjælpe? Stop, Svend. Stop, Svend. Stop, Svend. Nej, hun kom endda. Pis. Tak så, mor. Kom så. Svend. Kom så. Kom så. Du gør det ikke bare sådan en YOLO. Nej, ikke bare sådan en YOLO, ikke bare sådan en YOLO. Okay, er I klar? Ja. Okay, vent lige, jeg befrier lige mit håndklæde fra Olivers. Olli, du gør det. Du får også lov til at gøre det. Okay, YouTube. Er I klar? Lad her. Okay. 3. Du der, jeg tør ikke. Jeg gør det. Ja. Er du klar? Okay, det kommer op, kom op. Fuck, det er koldt. Fuck. Shit. Fuck. Er det til Oliver, den lille spand, eller? Ja, må tage kameraet. Du skal lige filme her. Nej, lad det være. Du er helt våd. Det er du ikke. Tag det. Og så film. Mig og Vester Oliver. Nå, jeg skal lige have fyldt den her spand op. Så nu pauser min mor. Jeg trykker på den ryg. Min mor var lidt klodset. Men lige om lidt. Så vi fylder den her spand op nu. Og nu pauser min mor. Så vi ses. Okay, nu skal Oliver gøre det. Okay. Kom ud, Olli. Jeg kan ikke løfte den helt op. Okay, kom der. Nej. Er du klar? 3, 2, 1. Jeg skal lige have en omgang mere. Mor, det er koldt. Mor, det er koldt. Mor, det er fordi, min omgang, den var ikke lige så kold som Olivers køremærk. Så jeg skal lige have en omgang mere. Og jeg tror, jeg vil have en lidt mere reaktion. Så ja. Jeg venter på, den bliver fyldt op. Så ja, nu pauser min mor igen. Og så ses vi lige om snart. Så er det min tur med min kolde omgang. Den er meget kold. Mor, kom, du skal lige have vand over. Jeg har kigget for en god synsvinkel. Ja, jeg gider ikke. Jeg hælder lige det her græs af. Nej, det er jo det, der er sjovt. Og det græs, der er sjovt. Er du klar? Tak fordi I gav os med på den her video her. I går vi optog den her, og så lægger jeg den op i dag. Og der kommer en mere op i dag. Og så måske kommer der en tredje op i dag.
For Det helvede. gør der ikke, fordi Jannik er på vej i seng klokken er mange. Nå, fordi jeg lægger 2 op, så kan det være, at jeg lægger jo. Men ja, tak fordi I gad smage for den video. Hvis I kunne lide den, så skriv ned et like og alt muligt det der. Så ja, vi ses. Hej hej.